Kan Peter nej? Nej, det skal han selv. Jo. Ja, det er så godt det der. Det er bundkøn, der vil noget. Der filmer vi lige, Hvad gør vi her? Jeg er sikker på, at det er bare sådan lagt til i midten. Jeg når det på min mand. Det kunne godt have været sådan en designer på trækker til det. Ja, det synes jeg. Det kunne passe. Andy, du kunne godt have en snorkel på. For satan, mand. Kroppen er ikke stor. Ja, det var den ikke. Er knæsen ned i, Andy? Nå. Hvad lugter en Andy? Det smager bedre, det lugter. Lugter det ikke godt? Er I klar? Ja. Ja, vi er i hvert fald vilde til at prøve det. Det er sgu spændende. Jeg skal prøve det. Han siger det. Det er lidt sabel, er klar. Andy, Andy, prøv lige at komme op på glasset. Så er glasset. Det er klar. Du kan ikke spille med vand. Det er en fin farve, faktisk. Er der nære til kulsyre i, eller er det for det gamle her? Ja, vi har 140 år. Man kan dufte hele rummet nu. Smager det af mere end det lugter? De siger, det smager bedre end lugt. Nå, Jeg tror, det er en ting, der er plads. Det er fandme hårdt. Ja, det håber jeg da. Peter, du har vist smagt den anden plads. Er den anden lys? Peter. Den er vi er på. Peter. Lys. Hvad er det? For det dufter ikke særlig godt. Kom nu. Satan. Det tør jeg ikke. Jeg tror, det er smager. Det smager saltvand, som smager. Jeg tror, det gør vi selv. Ja, det er godt, at lige skulle stå og dampe lidt af. Hvad så, Andy? Hvad siger vi? Er det noget ligesom at sluge en vandmand, eller sådan noget? Nu kan man i Østers, ikke? Ej, smag på den. Har du smagt på den? Ja, 140 år, det er godt. Det er slet ikke spor. Hvem stemmer for? Hey, vil du ikke kæft? Ej, noget bander. Så er lidt overlevet. Har I smagt med nogen af jer? Jeg skal lige have en glas til. Det er den der store flaske, den lugter altså noget. Skal vi stemme? Det er nogle nydelser.